Uah! Wolf, er du der? Som I kan se, så spiller vi Minecraft, og der står... Hvad fanden? Der står et rigtig flot skilt lige derovre. Og nu står der en flot dreng i vejen. Og jeg kan ikke gå lige nu. Jo. Sådan. Nå, Wolf, vi skal hugge noget træ. Jeg tror lige, jeg sætter mig på vægge forstyrres. Hvad fanden laver du, mand? Oh. Haha, jeg kommer op. Ja, jeg fik en sapling. Sapling time. Hvad kan man? Magnus, sluk for det der. Jeg skal lige lys, Wolf. Sådan. Wolf, hvor meget træ har du? Ja, okay, jeg har kun 17. Men så har jeg 8 saplings. 9 saplings. Og et æble. Høj. Samler ikke saplingen op. Samle den op. Lægger det, Wolf, eller... Wolf, man kan ikke høre dig. Nå. Crime Ride. Okay, det gider jeg ikke bruge tid på. Flæk noget træ i stedet for. Når vi spiller ind på en privat server. Fuck! Du gav mig chok, mand. Og den her video vil nok komme ud enten fredag eller lørdag. Jo, det er fredag dag. Jo. Enten fredag eller lørdag. Men nu må vi se, fordi mit internet... Det hørte jeg godt. Men nu må vi lige se, fordi mit internet er pænt langsomt. Med mindre at jeg kan få min ven her til at uploade. Fordi han er pro. Nå, Wolf, jeg samler også lige nogle seeds. Jeg har 2 rå kyllinger, hvis det er. Så skal vi bare lige have hugget noget sten, Wolf. Og læg, sådan. Okay, jeg hugger lige til, at jeg har en stærk træ, Wolf, så kan vi begynde at feste med at finde et hus. Sådan. Ja, her vil du have et æble.
finde et eller andet sted. God idé. Men jeg gider ikke bo i en sump, fordi der spawner en milliard mennesker. Eller mobs. Nej. De her grise. Gå væk. Grise. Ja, okay. Vi kan gå ud og nakke få noget mad derude. Gå væk, skelet. Fuck. Jeg dør, Claus. Jeg dør. Nej, du gør. Ja, det gør jeg. Claus. Jeg har altså lige fået 2 bonus. Det må du ikke. Jeg kommer efter mig. Jeg har et liv tilbage. Hvor er du henne? Er du ude i sumpen? Ja. Du er der. Fruk. Halv nej. Fuck, Lex, bare... Ja, okay, jeg døde. Det tager jeg sikkert også lige om lidt. Åh, shit. Nej. Ja, fedt. Nej, hvorfor skal der være så mange mobs, mand? Ja, det er pisse til. Creeper spring. Tak. Nej, gå væk. Kæp, ja! Kunne du høre det, Wolf? Du larmer slime, mand. Ja, Wolf, nu bliver det dag, så gør de ikke noget, de der lort. Giftet af at spise rå kylling. Nej, du kan, mener jeg vist. Jeg er ikke giftet, men hvad fanden er det? Det er sult. Jo, man kan. Du døde, Wolf. Wolf, bare skriv back. Skråstrej back. Jeg er lige over i sumpen og nakke nogle grise. Okay, jeg sætter lige den her væk. Du skal have min bonus. Wolf, jeg hugger lige noget... Stone. Er du nede under jorden? Hvad? Ja. Jo, jeg har fundet et sted, hvor der er en hule eller en grotte. Og der er noget kul og noget jern og sådan lidt. Og bare TP. Au. Hvad går du rundt og laver? Fester.
Okay. Nej, som shoot. Wolf, jeg har nok til, at vi begge to kan få en iron pickaxe og en iron skål. Jeg er fandme god. Jeg har fundet mere jern. Der er endnu stadig bo. Jo, vi skal bare løbe væk. Og nu regner det. Nu regner det. Og vi vil nok også mine og spille lidt off-cam, fordi det er ikke så fedt at se på. Det synes jeg i hvert fald ikke, men hvis I synes, så skriv det gerne. Au. Au. Gå væk. Au. Wolf, jeg tror, der er en skelet spawner her et eller andet sted. Creeper. Ej, gå væk. Gå væk. Jeg skal have noget mad, og det er nu. Wolf, ved du hvad vi skal? Når vi bliver vilde, ikke, så skal vi altså ned og nakke dragon. Så skal vi bare have iron gear. Det er sejt. Ej, gå nu væk, skelet. Hvorfor skal Minecraft også tilføje mobs, man? Det er pisseirriterende. Der er sgu en hytte herude, Claus. Det er det, vi skal bruge. Ja, okay. Jeg løber bare lige rundt, og så om jeg kan finde noget jern. Det var der. Ja, jeg skulle få en stedet. Jeg har det. Godt. Hvem er jeg? Så udvide det bare. Det kan du da lige gøre, Wolf, mens jeg går rundt og miner. Efter noget dia, for jeg er nede ved diamantlag. Og i næste afsnit, så husker jeg lige at sætte timer på. Så jeg skal sidde og gætte, hvor lang tid der er gået. Men vi tager lige 10 minutter mere. Wolf ind på min singleplayer lige før, ikke? Da jeg ikke lige kom ind på serveren, der fandt jeg faktisk lige 4 diamanter. Det var faktisk rimelig stolt af. Jeg fandt 4 diamanter ind på min singleplayer lige før. Shit. Ja. Kæft, det regner, mand. Okay, jeg skal bare udvide den. Ja.
Jeg skal søge. Wolf, jeg laver lige nogle kister. Eller en eller to. Og Har du ikke noget? jo. Og hvis der er en af gangen, der kan få lov til at komme ind, altså hvis I er heldige og gider se det her lort, så kan I få lov til at komme herind måske og spille på et tidspunkt. Vil der have noget? Jo. Og regn, gå nu væk. Hvad er der? Det, det var virkelig nice det der. Har du taget noget af det mad, der var? Ja, du har. Wolf, jeg har også fundet et hønseæg. Jeg begynder at bygge vores hus. Vent et moment, Wolf. Nå, så er jeg tilbage. Ja, jeg har lige fået nogle chokoladeskildpadder, du. Og jeg skal bygge vores hus. Fuck, der var du, mand. Første omgang så bygger vi det ikke så stort, Wolf. Vi kan altid bare bygge det højere. Kæft, hvor er det spændende til at bygge hus, mand. Hey! Hvor lang tid vi optaget, Johnson? Det ved jeg ikke. Jeg glemte at sætte timer på. Men vi optager til 48, og så kan vi optage en episode med, hvis vi gider. Men vi skal i hvert fald lige have bygget det her hus lidt større. Eller lidt højere i hvert fald. Det kan vi lige ved. Når vi har vender tilbage næste episode, så har vi bygget huset færdigt, fordi jeg gider ikke det her, der bare står ned inde i huset. Nå, først skal vi lave de sidste 4 minutter. Og det er man god til. Ja, ja, skal vi lave sådan en under jorden eller ovenover jorden?
sikkert ikke noget bedre. Fanden er det, når man lavede det? Det skulle jeg noget en træfarm, det der, Ulf. Ja, vi skal blive sådan. Jeg tror det. Jeg tror også, vi runder af. Tak fordi I gad at kigge med. Ses.